Halløj, og velkommen til. I dag, der leger vi med The Dub. Og hvis I ikke ved, hvad The Dub det er, så er det den der flintlock shotgun, som der blev introduceret i sæson, jeg vil sige 5. Det er ikke der Exotics, de startede. Den er kommet tilbage, og det, jeg fandt det ved et tilfælde, da jeg sådan, når jeg klarede de der quests, eller snakkede med de der NPC'er, sådan jeg havde mit kort ting. Så det var jeg mega hype på. Mega hyped. Fordi der var, førhen, der kunne man sådan bruge den, altså sådan, tage ligesom en shotgun, så du kan godt skifte fra den hurtigt over til en pump. Det kan du ikke mere. Så altså, den er egentlig useless i sig selv, fordi du kan bruge den til at high ground med, men så skal du bygge og så vente, fordi du kan ikke pumpe med det samme, som ligesom du kunne før. Og der er både grappler, og der er shockwave launcher, og altså, så er den bare ikke særlig god. Og det koster 600 guld. I kan se, jeg har brugt alt mit guld. Jeg nåede at købe dem 5 eller 6 gange, og så, ja. Det gik godt til sidst. Jeg tiltede meget undervejs, bare lige, så er I advaret. Sådan er det. Jeg føler allergi imod mig. Det gjorde det også lidt, men. Ja, lad os komme i gang. Ikke køb en shotgun. Der smutter vi lige væk. Det var lige ved at gå rigtig galt. Det er allerede kæmpe. Jeg ville redde ham der, som han havde faktisk ikke noget våb. Ja, jeg ville redde ham der. Han havde et våb. Det gav faktisk ingen mening overhovedet. Oh, fuck. That works. Jeg skyder den ikke. Det er det læge. Det var der ikke sidst. Jeg rammer ingenting. Jeg må hælde. Man. Okay, så det er de lavet om. Jeg har set på, det var der ikke sidst. Dang it. Løs man. Ah, pis. Så er den ikke så god mere. Så man kan ikke sådan hurtigt bruge den til at komme op, og så jeg skal over til sin pump og skyde en. Ej, det synes jeg er lidt ærgerligt. For den var ikke OP, jo. Og lad mig lige få ham med den her. Please. Hej! Oh. Jeg glemmer altid, at når den dobbeltbjørn, så skal man selvfølgelig ret tæt på, for den gør skade. Det er klart. Nej! Det er rigtig uheldigt, at jeg tøller en delay på, det er det igen. Worth. Galen sweat. Og jeg kan bare ikke få nogen af hans væg. Jeg er ligeglad med at døde der. Han skulle bare ikke have mig. Og det så fuldstændig ligeglad med, at det er det efterfølgende. Ej, det er faktisk lidt ærgerligt, at man ikke sådan kan skifte mellem dem. Det jeg håber rigtig meget på, at man kunne. For det kunne man sidst, og det virkede bare ikke særlig strong overhovedet. Ej, jeg gad godt, jeg boede nogle gange i Tyskland, så man altså bare havde en chance for at få nogle svæk. Altså, ud af 20 forsøg, der fik jeg 0. Ja. Hvad koster den egentlig? Det er altså ikke kigget efter. 600? What? Det er egentlig meget. Ja, for der er spændende. Det er noget guld i dag, men den er svær at sige nej til, den der. Lige lad være med at holde sådan i bunden. Dang it. Jeg husker at reload den. Det er om, hvad det gjorde. Jeg kan bare se. Nej, så var der ikke noget. Der kommer flere endnu. What the fuck? Der er mange mennesker. Det er sjovt, at de alle sammen kommer efter mig, at alt det ene smutter, men så smutter jeg altså også, hvis det skal sådan. Der er også en, selvfølgelig. Hvorfor er det så mange mennesker? Hvor er fedt at kunne få en væg. Så er selvfølgelig også en mere, det er klart! Ej, det er fucking frustrerende. Holy shit, det er det frustrerende. Ja, det gider jeg sikkert en del af. All I want for Christmas is a bit of ping.
Jeg tror ikke, at mine penge er dårlige. Det er bare, hvis man bor i Tyskland og sådan noget, så er man bare... Kæmpe fordel. Jeg savner stadigvæk dengang, at det var 50-50. Det er lige for hellere ved her, at det var 50-50, end at skill-based matchmaking blev fjernet. Nej, okay, måske ikke helt, men... Jeg vil ikke have noget imod begge dele, faktisk. Ej, men jeg er stadig mega irriteret over, at de har fjernet det delay. Jeg kunne få så mange flere kills, hvis det var, at man faktisk kunne skifte over til sin bombe, fordi... Med det andet skud med sin, den her, når man havde skudt op, så skal man godt nok tæt på, for det gør meget damage. Og så er man bare fucked. Der kommer en mere. Ja, så kommer selvfølgelig en mere, det er klart. Og to mere, faktisk. Nej, Silver X Worth, nej. Se, så må du lade være. Er han ny af dem der, eller har han bare rocket? Han er bare rocket. Altså nu er det der Fortnite mere sjovere, så kan vi godt skrue lidt ned for tågen. Jeg kan jo ikke se en skid. Det gav god mening under Halloween. Jeg ved ikke, jeg bruger mig meget allerede i den her video, men altså... For når bare fikser jeg spil, så er der ingen grund til at brokse, jo. Nej, no way. Igen! Hvordan får hun lov til det hver gang? Jeg burde fandme spille Lotto for hende, så hun kræfter nælde det. Hvor hun fucking heldig! Jeg har skudt hende ned til 1 HP, jeg ved ikke hvor mange gange. Jeg kan bare ikke tage hendes... Ej, det er frustrerende det der. Jeg har fået ned på 10 HP 2 eller 3 gange, men jeg kan bare ikke... Oh my fucking god. Og det er frustrerende. Den heldigste spiller, jeg nogensinde har set. Altså, det er helt vildt. Men det er faktisk stadig mest irriteret over. Jeg er irriteret over mange ting, som sagt. Men det er altså, at... Det, hvorfor har de addet det der switch delay mellem dem? Den er jo basically ikke useless, men altså når der både er grapplers nu, og der er shockwave launchers sendt til high ground med. Altså det er jo det, den skulle bruges til, det var at komme op over. Fordi man kan jo ikke, som sagt, man kan jo heller ikke shock, eller bare bruge det ene skud, og så skud det andet skud i luften. Fordi så bliver du skubbet til hver dør. Hvordan hvis man ikke tog fall damage, når man skød med den for eksempel, så kunne den måske bruges, og så kunne skubbe andre ud over. Men når der ikke er det der switch delay, så skal man jo først op, så skal man bygge og vente på det delay, det er væk, før man kan skyde med en pump. Ej, det er ikke... Det er sgu ikke stor forening. Vi har 4 forsøg mere, hvis jeg lader være med at købe big pumps. Ej, så får jeg nok også lidt guld ved at spille. Men ja, 4 gange mere, tænker jeg. Er det worth at bruge så meget guld på sådan en shotgun? Nej, jeg vil faktisk hellere bruge den på grappleren, for den er meget sjovere. I hvert fald til at komme hurtigt rundt med. Det er meget rar. Skal vi lige prøve at teste? Fuck. Dårlig test. Men det virker ikke som om, at den gav særlig meget sådan, igen alligevel. Så. Ja. Skuffende. Igen. Den skuffer. Det gør den altså. Jeg var mega hype, da jeg så den gå tilbage. Det er ikke så meget mere. Åh, fuck, der er det. Det var slet ikke, jeg havde. Det var lige der, jeg regnede, han sad. Jeg troede, han var længere nede. Det er fandme uheldig. Og rigtig heldig, jeg er i live. Wait, han kan skræmme sig igennem her. Det er lidt hack, synes jeg. Det er faktisk meget hack, det der. Hvorfor kan han gøre det der? Wait. Det synes jeg, er lidt hack. Det vidste jeg ikke. Det er jo ikke lige det, jeg havde brug for. To be completely honest, det er jo mere noget healings, jeg godt kunne bruge. Nu er det fandme skoft. Jamen, altså hvad skal jeg sige? Spillet hader mig. Nej! Nej! Jeg føler, jeg ramte der. Men åbenbart ikke. Hvorfor er der delay? Den er ikke god at spille med. Jeg har ikke lavet den at brokke mig over den, men det er jo... Det var det, der var fedt med den. Det var, at man faktisk havde en anden shotgun, at man ligesom kunne lave det der trick med. Det, altså, den er bare useless uden. Men ja, jeg kommer med der stadigvæk. Altså, det skal ikke være det. Men det er da godt nok noget trist noget, synes jeg.
Ups. Det gør lidt ondt. Okay. Nå, hun er bare meget lukket, okay. Det var ikke der, du sætte den. Ja, selvfølgelig vil jeg gerne sætte. Ja, det giver god mening. Jamen for helvede, hvorfor? Ah, mand. Are you fucking kidding me? Så kan man rende væk. Hvorfor er de skudt i væk til mig? Fucking Knud! What? Jeg siger, det var spillet hader mig. Hvordan fanden hvis han er sad der? Det gør mening. Shit, nogle lineups. Ja, for ham derude, Omar. Det kunne jeg ikke. Jeg ramte ikke engang. Nej, jeg choker. Jeg skulle bare ramme, så han råd ud over at være død. Ah, jeg er stupid. Hvad laver han til gengæld om det? Han er død også. Ah, okay. Altså, ja. Der er ikke nogen skønne, hvor meget jeg er dårlig. Det er fordi, jeg ville... Ja, det der fuckede mig, det var... Jeg tænkte jo... At så rammer jeg ham, men så dengang jeg er i luften, så kommer jeg i tanke om... Hvis jeg rammer ham, mens jeg selv er i luften, så ryger jeg jo selv ud i zonen. Så er jeg nødt til at skulle lande. Og så tænkte jeg på alt det. Ja, det gik galt. Et forsøg tilbage. hvis jeg ikke vinder den her, så altså, det kommer ikke til at gå godt. Men ja, vi prøver sidste forsøg, og så... Ja, hvis det ikke går, så kan jeg bare grine af, at jeg har fejlet. Det, er også, det kan vel også noget, I guess. Og hun kunne give mig en guldpump snart, så meget jeg har givet hende monies. Nøp. Det gider hun ikke. Au! That's a hit and a half. Er det worth at bruge 3 launchpad på ham her? Ja. Worth. Super. Fint med mig. Hvad fuck sker der? Altså hvad? Hvad skete der lige der? Altså jeg klager ikke, men det var da godt nok mystisk. Nej, han er ikke død. For den skader ingenting, derfor. Igen, jeg skal ramme et skud. Det kan den ikke. Det er fuck. Jeg så skulle selvfølgelig få... Det er spild. Lad være. Så nu hente den anden mega meget liv igen, for helvede. Jeg skal love for, at hun har tunnel vision hende der. Hun er syg i hovedet.
Fucking maniac. Nu bare det, at hende den anden, hun har den der sådan healing gun, hun har købt. Der er ligesom, at hendes penge er givet bedre end den her. Slet ikke close. Jeg glemte lige fall damage. Oh my fucking god. Oh fuck. Det er de glemt. Ja, yeah, hun har bare den der lortegun der. Let's go! Oh my! Fortjent. Overskud, jeg lige vælger at skyde med den til sidst, for hvis jeg misser, så tror jeg, jeg skulle være selv ud i zonen. Åh, ja. Jeg er sådan helt, jeg ryster helt, altså det var, at hun chokvede mig ud, hvor jeg lige overlever, lige på kanten, når jeg kom ind, det var, det var voldsomt. Åh, ja. Nå, det gik jo godt til sidst, trods at jeg tiltede lidt undervejs, det var, hvad der sker. Så, det skulle lige videoen. Jeg må meget gerne smide et like, hvis jeg så pris på. Og så må I have en rigtig god dag. Bye bye.